Now, attack here. In between, in between. So I want to show you some clips, free clips, where I think you prepare. The ball is not coming for you, but you're ready if it comes. So that is also something you can do, you can prepare, but if the ball is not coming, it's difficult to score. I really like this because you're in the middle zone here, where we talked about. Well, maybe if he go too much there, I just drop a little bit. Exactly. So that you are behind here and you look at him. What is he doing? Here, if you get the ball here, very difficult to score. It's true. You could attack the middle more. So you always have that as a reference inside here, coming into the middle. Yeah. Make sense? Yes. I like this position behind the far center back. So you prepare now, the cross is coming. You can attack there and you can attack the far post. Yeah. That is your option. But you're in there in the center. I like this position. As we talked about, the near defender here, zone, marking, and you can get behind him. Flat ball, hard ball in there, and you can slide into the ball. So again, you are here, and you can attack there, or you can attack there. What is your obligation? What is the next thing you think? I have to be ready for the second ball. Second ball. So there, maybe you can be a little closer. So if you're ready in there, the chances the goals will come also. Okay. And I saw your positioning, and you were more patient. So keep building from there, Pomar. Then things gonna be very good. Yeah. So it's good. Henrik, i forbindelse med præsentationen af dig som assistenttræner i Midtjylland, der var en betegnelse, jeg faldt over, der hed social fodboldnørd. Er det meget rammende, hvis du lige træder ud i helikopteren og skal kigge på dig selv? Ja, jeg er ikke meget til sådan nogle betegnelser, men det er i hvert fald vigtigt at stå social, vil jeg sige. Fordi personlige relationer er det vigtigste for mig, sådan i livet generelt, kan man sige. Der er ingen tvivl om, at jeg er en analyserende fodboldtræner, og en træner også, som går meget op i spillet og det taktiske. Så der er vel lidt sandhed i det, men man skal altid tage sådan noget der med et gran salt. Jamen, jeg kommer fra Nordjylland, en lille by, der hedder Nørhalne. Der er jeg født og opvokset, og havde min første spæde år spiller i den lokale fodboldklub, og begyndte at interessere mig for fodbold allerede i en meget, meget tidlig alder. Jeg startede med at være træner på DBU's fodboldskole, og fandt ud af, at det med at arbejde med unge mennesker og omkring noget, en fælles interesse omkring fodbold, det kunne give mig faktisk lige så meget som at spille. Og måske endda endnu mere. Jamen, jeg er jo uddannet kendt med i kommunikation. Og kommunikation har været og er en stor del af mig, kan man sige. Fordi det har været med til at danne mig også. Give mig en faglig ballast. Og jeg var enormt glad for at gå på universitetet. Det gav mig rigtig meget i forhold til arbejde i grupper. Det gav mig også rigtig meget i forhold til selvfølgelig hele kommunikationsdelen, formidlingsdelen. Hvordan man kan gøre det bedst muligt og mest effektivt osv. Så det har givet mig rigtig meget. Og som man siger, det er måske ikke den mest traditionelle vej for en fodboldtræner. Men det var den vej, der passede mig. Den teoretiske ballast, jeg fik på universitetet, det er det, jeg bruger praktisk og udøver hver eneste dag. For mig, fodbold, det er jo et meget komplekst spil, og hvordan kan man formidle det på en måde, så modtageren altid forstår budskabet bedst muligt, og flest muligt forstår det. Så tror jeg også på, at man kan spille et spil, som er endnu bedre, hvis alle gør det på samme tid og i takt. Og der handler det meget om den formidling, man har som fodboldtræner. At man kan få først og fremmest overbevist andre mennesker, spillere, om, at det er sådan, at vi skal gøre, og så gå ud og udføre det også. Der ligger en stor del af trænergerningen lige nøjagtigt på det felt. Du har været assistent på herre, første hold før. Så har du haft kvinder i Sverige. Du har haft U19 i Midtjylland, og nu assistenttræner på første holdet. Kan du prøve at fortælle lidt omkring den baggrund, og hvad det har givet dig? Fordi du har været lidt i alle verdenshjørner, og måske taget lidt af det hele med. Ja, altså de muligheder, der er kommet hen ad vejen. Jeg har lige valgt sådan på, hvordan kan jeg komme hurtigt fremad og sådan noget. Jeg har typisk valgt på det, jeg synes, der var mest interessant. Og for mig, der er fodbold fodbold. Så om du taler med en 13-årig, om du taler med en Superliga-spiller, en kvindespiller, det er for mig det samme. Altså, spillet er det samme. Det er de samme ord, man bruger. Det er den samme formidling. Selvfølgelig er der forskel i forhold til, hvad for en baggrund den spiller har, kontra den spiller. En ungdom kontra en senior eksempelvis. Der er der selvfølgelig forskel. Men det er stadig spillet fodbold, og det er den fælles interesse. Og for mig, der er den største motivation, det er at arbejde med mennesker, der vil blive bedre og blive dygtigere. Og det finder man både ved ungdom, ved senior og så videre. Så det har været sådan lidt utraditionelt igen, lidt ligesom min baggrund måske med uddannelse, så har det været sådan en utraditionel vej, jeg er gået.
Men det har været en vej, hvor jeg har lært meget. Jeg har været med i mange forskellige projekter. Eksempelvis op i Vendsyssel, hvor vi jo kom ind på et tidspunkt. Og jeg kom ind på et tidspunkt, hvor klubben måske havde det lidt hårdt. Var med i en sæson, hvor vi lige klarede den med Søren Kusk i spidsen. Og så derfra, sammen med Ove Christensen, var med til at vækse klubben op til at blive en klub, der kæmpede med om Superliga-pladserne. Så det er bare en af de projekter. 2 år i Sverige osv. Så der har været mange forskellige ting, der har givet mig forskellige ting i min trænervirke. For det første så er jeg enormt glad for at være træner for U19. Jeg havde 2 år som U19-træner i Midtjylland, og enormt mange oplevelser, udlandsture. Vi vandt mesterskabet sidste år, arbejdede med en fantastisk stab. Den her udfordring er en anderledes udfordring. Og det var også en udfordring, jeg ikke kunne sige nej til. Jeg blev en del af så dygtig en stab, arbejde med så dygtige, engagerede spillere. Det var for mig en mulighed, jeg ikke kunne sige nej til. Og oven i købet, og føle også, at man passede ind og kunne bidrage med de kompetencer, man har i et fællesskab og i et team, som er mega velfungerende. Det kunne jeg ikke sige nej til. Og så snakker om, skal man sige, dit nye team, det nye hold, Bo i spidsen. Du har Bak som assistenttræner også, og så er der selvfølgelig flere omkring. Kan du prøve sådan at lige forklare lidt om, hvad din rolle er i det team? Jamen det er jo at bidrage og hjælpe alt det, jeg overhovedet kan i hverdagen for at optimere tingene så meget som muligt sammen med de øvrige i teamet. Og det er jo alle praktiske ting omkring planlægning af træning, eksekvering af træning sammen med de andre i staben. Vi analyserer kampene, vi evaluerer på kampene og forsøger hele tiden at rykke os som hold. Og det er jo bare, at jeg kommer ind og bidrager, ligesom alle de andre gør. Og forsøger at få det bedst muligt ud af det her fælles projekt, som vi alle sammen har en kæmpe interesse i. Og har du nogle sådan konkrete ansvarsområder i forhold til dagligdagen? Spillet? Nå, men altså, vi, som jeg siger før, så hjælper vi jo hinanden, når det overlapper osv. Jeg har haft lidt omkring det offensive her i starten, hvor jeg har forsøgt at bidrage til nogle af de ting, vi gerne vil, når vi har bolden og skal sætte vores spil. Og som jeg nævnte før, så hele det med omkring at sætte lidt struktur på, hvordan vi træner og gennemførsel og eksekvering af træningen, det er nogle af de ting, som vi gør i fællesskab, men hvor jeg også har kunne komme ind og bidrage. Er der sådan nogle oplevelser, og det kan jo både være på godt, men det kan også være ondt i form af skuffelser. Er der et eller andet, du vil fremhæve der, som måske også har været med til at danne dig til den træner, du er i dag, og gjort indtryk? Ja, det der nok står klarest for mig, det er, at vi ikke klarer oprykningen med Vendsyssel til Superligaen. Fordi det var noget, som jeg havde lagt enormt meget energi i. Havde arbejdet fra morgen til aften i 3 år. Udover at jeg var talentchef i Vendsyssel, så var jeg også assistenttræner på førsteholdet. Og jeg havde et job på Jørgen Kommune, samtidig som kommunikationsansvarlig. Så det er klart, det var, at det glippede, det var virkelig ærgerligt. Og det gik mig lidt på i en periode. Det der kom efterfølgende, har så måske været det bedste overhovedet i min trænerkarriere, fordi jeg flytter til Sverige sammen med Janni, min kæreste, og begynder at være træner i IFK Norrköping. Og de 2 år i Sverige gav mig enormt meget. Lære et nyt sprog. Selvom det kun er Sverige, så er det også et anderledes sprog. Det er en anderledes fodboldkultur. Hele det ophold gav mig enormt meget. Og derefter kom muligheden i Midtjylland osv. Så det der med, at der sker nogle gange nogle ting i ens liv, i ens karriere, som man tænker her endnu, at det kan være svært og ærgerligt, kan måske være det bedste, der overhovedet kan ske for en. Og der er den sidste periode i Vendsyssel, at det glippede med Superligaen, det står som en stor skuffelse, men for mig personligt var det måske det bedste, der overhovedet er sket i min trænerkarriere. Det vigtigste for os, det er jo, at vi har et offensivt udtryk. At vi virkelig forsøger at angribe kampene, både mod bolden, men også med bolden. At vi forsøger at tage så meget initiativ, vi overhovedet kan. Det er jo det, som Midtjylland har været kendt for altid. Så er spørgsmålet, hvordan man gør det. Og det kan man jo gøre på mange forskellige måder. Og der tror jeg, at det handler om, at vi hele tiden er ambitiøse på spillet. At vi hele tiden forsøger at finde ud af, hvad det er for nogle løsninger, der kan gøre, at vi kan blive endnu mere aggressive i vores udtryk. At vi kan blive endnu mere fremadrettet. Samtidig med, at vi holder en god balance i tingene. Hvordan kan vi skabe endnu flere målchancer? Hvordan kan vi forhindre endnu flere målchancer? Og det er jo den der nysgerrighed og
evne til at være, hele tiden at være ambitiøs og stræbe efter næste niveau. Det er noget af det, som jeg håber også kan være med til at bidrage med i det, sammen med den øvrige stab selvfølgelig, til at vi hele tiden kan ligge på i vores spil. Det er i hvert fald min ambition. På sidelinjen nede på træningsbænken har du jo, hvad skal man sige, et headset i, ja, fordi du kommunikerer med andre træningsteam op på tribunen. Hvad er det egentlig, det er for en funktion under kampen? Hvad er det for nogle fordele, det giver jer? Jamen det er klart, det giver os jo en hvad kan man sige, det er jo meget almindelig måde egentlig at praktisere en kamp på, at du har en person, der sidder højere op, og måske har lidt bedre overview ud over banen. Og der bruger vi jo Søren Bjerg, som er vores chefanalytiker, op på tribunen. Og så er det mig, der ligesom er den person, som formidler det, han ser op fra tribunen. Eller hvis jeg ser noget, eller vi ser noget nede på bænken, at vi kan få det be- eller afkræftet op ved Søren. Søren har også alt dataen op, som vi får ind fra SmartOdds osv., så han kan også i forhold til kopier osv., der kan vi også hurtigt få afklaret, at den her tendens, vi ser i spillet nu, er det også det, der stemmer overens sådan rent på data. Så der er nogle forskellige ting, vi får kommunikeret, både på spillestil og så på data under kampene. Når man har arbejdet med fodbold i mange år, så er min egen erfaring i hvert fald, at du bliver bedre og bedre til at fornemme, hvad er det, der sker. Og du får et større og større perspektiv, når du ser kampene. Selvfølgelig vil du altid misse noget osv., men det jeg oplever oftest, det er, at data bekræfter det, som øjet har set. Så hvor mange deliveries har vi eksempelvis haft i første halvleg? Har vi haft et stort overtal på det? Så får man be- eller afkræftet den tese, inden man går ind til pausen eksempelvis. Så det er egentlig, det er en måde at bekræfte, hvad er det egentlig øjet ser. Og en gang imellem bliver man selvfølgelig også afkræftet i en eller anden tese, man kunne have haft under kampen. Så det er jo bare en effektiv måde at arbejde på, end gør det mere nuanceret, når vi står og ser kampene, og jeg kan agere og træffe beslutninger ud fra det. Der går også en cheftræner i maven, og hvis du en dag skal kigge sådan tilbage på din karriere, hvad skal så være opfyldt for, at du tænker, jeg gjorde det sgu ret godt? Ja, det ved jeg ikke, om der er en cheftræner i maven på mig. Jeg er altid fuldstændig dedikeret på den opgave, jeg har, og lige nu der er det at assistere det fantastiske team, vi har i FC Midtjylland. Gør det så godt, jeg overhovedet kan, så spillerne, så de udvikler sig, holdet udvikler sig. Så det er egentlig den ambition, jeg har. Jeg har lært i det fag her, man må ikke kigge for langt fremad, for det er umuligt. Jeg nævnte før referencen til Sverige, Vendsyssel, alt det, der skete i den periode der, og hvordan det kunne ende helt anderledes. Så lige nu, og generelt som princip for mig, der forsøger jeg bare at leve i nuet og være ambitiøs omkring det. Så jeg håber, jeg kan blive en god assistenttræner i FC Midtjylland. Det er min ambition.